Så alle sammen, vi er fugleklatrere. Og vi vil starte på YouTube, ikke? Yes. Jeg hedder Mathias, men bliver kaldt Matt. Og jeg hedder Christian, og jeg bliver kaldt Jul. Det er fordi, det er hans Mit efternavn, det er Jul. Så har du telefonen klar? Ja, vi skal lave telefonfis til del 1. Wow! Del 1. Vi laver også en tour. Det kan godt være, det bliver lidt sjovt. Men ja, læs bare kun kom. Hvad står der? Okay. Nå, er I klar? Vi skriver 9, 4, 6, 0, 3, 5. Kan du skrive mere? Mere. 5, 5. Sådan. Vi ringer. Ej, det tager den ikke. Lort. Vi prøver igen. 12, 35, 66, 97. Nej. Ringer vi igen, det skal I sjovt der. Op til øre. Jeg kan se, når de tager den der. Og fra Finland tager de den aldrig. Nå, nu ringer jeg bare til hende og siger, det er Lars, bare ringer jeg. En du ikke kender. Ukendt. Den der kender jeg godt. Det er Magnus' mor. Og ved du hvad, jeg bladrer bare ned. Skjult nummer. Nu ringer vi til en, der står skjult nummer på. Så ringer vi til 61, eller nu ringer jeg til et land, jeg ikke ved hvad er. Og så slukker vi det helt. Nu ringer vi igen til dem. Så lægger den fod. Ja, det er Lars fra Landværket. Ja, det ved jeg godt. Men jeg ved, at jeg arbejder med vandværk. Så du har bestilt en prøve, så jeg skal prøve dit vandværk. Nej, ved du hvad, det er lige meget. Det er sjovt. Du ringer lige til en mere. Du kan ikke ringe til dem i skolen. Jo. Hej. Det er pizzamand, og jeg ved, at du har bestilt en pizza med 7 gange ostlag. Var det ikke meget ost i år? Og så skulle du have 87 pølser på også, og 300 ananas. Det bliver lækker ind. Jeg gider ikke spise den. Hej hej. Ja! Sådan. Det er min tur. Okay. 3 gange. Hvor rigtig Lukas. Jesper lærer. Har I ikke ringet til Jesper? Kom nu, jo. Tryk på den der. Du ringer til hende. Hallo? Det er mig, for jeg er Lars for Lavbær Lavkage. Ej, vi ses her. Vi ved ikke, hvem du er. Hej. Jeg tror, du har bestilt en pizza med dobbelt 7 gange ostlag. Jul. Fuck. Ringer min far. Eller ringer jeg til min far? Nej, lige meget. Jeg ved ikke, om jeg ringer til ham. Nå. Hej, det var det i dag. Husk at like og abonnenter.